Hej, jeg hedder Lars Thorlund. Jeg er aktionær og daglig leder af Thorlund Skov. I dag skal jeg fortælle lidt om trykimponeret træ. I Danmark har vi i mange, mange år været ledende inden for udvikling af produkter og for maskiner til imprænering af træ. Selv her i 2019 producerer vi stadigvæk i Brande. I 1960'erne, der gjorde trykimponeret træ sit indtog på de danske tømmerhandlere. Vi arbejder i dag primært med to typer af fyrimprænering, en klasse AB og en klasse A. A er typisk stolper, som man graver i jorden og i ferskvandsøer. Klasse AB er, som I ser her, en rigel, et terrassebræt, et sternbræt, som bruges over jord. For begge imprægneringsklasser gælder det, at splinttræet skal fyldes op med imprægneringsvæske. Som I ser her, er splinten fyldt op med grøn væske ind til kernen, som står meget klart markeret i begge produkter. Det stærkeste koncentrat er naturligvis til stolper, som skal graves ned i jorden, og en lidt mindre stærk til klasse AB. De senere år er vi begyndt at imprænere en del gran. Typisk vores helt billige hegnsbrædder er det, vi kalder P1-imprænerede. Det vil sige, at de har været meget kort tid under tryk i tanken og svarer nærmest til en grunding-imprænering. Så har vi det, der hedder NTR-gran. Det er en stolpevæske, altså den stærke koncentrat, som vi imprænerer 3 mm ind i granen med, og det bruges typisk til sternbrædder og til gavlbrædder. Der er igennem årene lavet meget tvivlsom imprænering, og der er kommet meget til vores land. Derfor beslutter man for en del år siden i Norden at lave det, der hedder NTR, en fælles kvalitetskontrol og betegnelse for de produkter, der er. Og den er vi underlagt i Thorlund Skov på vores produktionsenhed i Brande, og der kommer en uvildig instans, som tager prøver med, som kommer uanmeldt frem, tager prøver fra forskellige pakker, og der får vi så en analyse 2-3 uger efter. Og det betaler man selvfølgelig for, men vi har besluttet, at vi vil deltage i det for at opretholde en stærk kvalitet til vores kunder. Her de senere år er der kommet en del brunimprænerede produkter på markedet. Jeg står her med et brun terrassebræt, som I kan se, og man opnår farven ved at tilsætte brun farve til den grønne væske. Det er altså eksakt det samme produkt, man har bare tilsat en sporingsfarve. Man skal dog være opmærksom på, at når den brune imprænerede kommer ud i solen, så bleger den hurtigere end den grønne. Hvis man snitter brættet, skærer brættet over, vil man kunne ane den grønne væske ind i enden. Træ originalen, alt andet blot kopier.